Emil, nu skal den gå ikke foran. Ej, Hold det flæk, ja. ej, så ulækkert. Ja, for mig, ja. Det er jo rigtig meget. Det er fucking koldt igen. Fuck, det er koldt. I var nogle fucking røv. Jeg kan da godt så, jeg kan da huske, hvordan det var at fylde 25. Er du blevet 25, Frans? Ja, det blev jeg i januar. Det var fucking koldt. Nej. Prøv lige at give mig det, jeg tænkte på. Prøv lige at give mig noget vand dernede i stedet for, fordi det sviger fucking. Så må du sige noget, mor Grete. Så stopper vi. Nej, men prøv at høre her, Bent. Lad nu mor sig, fordi at nu kan I sige, hvem det er, der står i spids i for. Ind i for døren. Så luk øjnene nu, Løbe. Det fortsætter. Nej, Nej, det gør jeg ikke. jo, det gør. Vent lige, jeg vidste det. Det er nogle fucking røvhuller, ja. Hvad nu, Løbe? Det er sikring, Lund. Så lad være med at tyre sig med det. Ind i for døren, Lund. Hallo, du får lige lidt vand, Emil. Jeg vil hellere have en kylling. Skal du have din torch igen, Mikkel? Det er kun den første omgang. Jeg tror ikke, der er mere, Emil. Ja, vi skal bruge fodboldbanen. Skal jeg det, så vi får den. Husk nu at tage nogle billeder, så I kan huske, om det er. Jeg ved godt, hvem det er i den farve. Det er jo bagmanden, vi har fundet nu.